skal bevise Pythagoras sætning, som hedder, at i en retvinklet trekant med vinklen C ret, gælder, at A2 plus B2 er lige med C2. A og B lang og hypotenusen C lang. Vi tegner nu et kvadrat ved hjælp af de her trekanter med siderne A plus B lang. Vi kan se i kvadratet, at den har siderne A plus B, og der er blevet dannet et lille kvadrat inde i den store firkant, som har arealet C i anden, da alle 4 sider er C lang. Vi har nu 2 rektangler tilbage, og hvis vi tegner den ene diagonal i hver rektanglerne, sådan her, kan vi se, at de her trekanter har siden A gange B, ligesom de trekanter, vi har herover. Og det vil altså sige, at hvis vi nu rydder den her trekant væk, så kan vi gøre det samme herover. Og det kan vi gøre med alle 4 trekanter. Og derfor kan vi så se, at A2 plus B2 er lige med C2. Nu vil vi vise cosinus og sinus, og vi starter med at tegne en enhedscirkel med centrum i 0,0. Cirklen har en radius på 1. Vi afsætter en vinkel D, som i vores tilfælde er 51,8, med det ene ben ud af x-aksen, og så kalder vi det andet ben skæringspunkt med enhedscirklen for retningspunktet R. Vi har derefter aflæst koordinatet for skæringspunktet R, som hedder 0,618, 0,786. Og vi har derefter beregnet cosinus og sinus af vinklen 51,8. Og det har vi over, og sinus er lige med, sinus 51,8 er lige med 0,786, hvilket er det samme som vores y-koordinat. Det vil så sige, at sinus til en vinkel er y-koordinatet til vinkelens retningspunkt på enhedscirklen. Vi har derfor beregnet cosinus, hvor cosinus 51,8 er 0,618, hvilket er det samme som vores x-koordinat. Det vil så sige, at cosinus til en vinkel er x-koordinatet til vinkelens skæringspunkt på enhedscirklen.